men de der Boeing 737, der, det er så måske nok de mest økonomiske små fly. Altså i forhold til de store. Boeing 777, der koster mange gange dobbelt så meget måske. Så hvis man skal have sådan et low budget airliner, så skal man bruge de her Boeing 737. Så det er sådan et helt månelandskab, jo. Nej, det kommer lidt bag på mig. Det er så øde, det er jo helt vildt. Kazakhstan er jo nærmest på størrelse med hele Europa. Jo. Det er jo sådan et helt land på størrelse med Europa, nærmest helt godt. Det er jo ikke meget at gøre med græsstepper, det der. Men det kan godt være, at der har været græsstepper for 70 år siden, jo.
altså Kazakhstan ligger altså lige så nord som Tyskland og Danmark og sådan. Kazakhstan ligger meget nord, jo. Så der er ikke nogen skove. Det har der måske været. Det har været store skove på 100 år siden, og så skoven er blevet fældet, og så... Det var ikke fældet flere tusind kvadratmeter skov, men det har det så åbenbart gjort. Jeg har ikke set den eneste skov nu. Det var nærmest lige så, sådan ser Sahara også ud. Men Sahara ligger altså 5.000 km mere sydpå. Så det er ligesom at være på månen, det der. Så det må jeg lige kigge en gang på Google. Det er ikke der, jeg følger den der flyvetur, når jeg, det er ikke det, jeg kigger på nu. Der er kun 500 km tilbage, men det er ligesom at være på månen, det her. Vi kan godt skifte. Det er ligesom at flyve oven på månen, og så vokser ikke et eneste træ her, jo. Vi er 500 km fra, så vi kan bare skifte til det her, for så om nu så kiggede så meget andet. Der er 40 minutter nu, så vi kan ikke nå det her kamera her. Jeg vil lige tage mig et chat kone. 2.12 sub skal stoppe det her.
så om skal tage sådan nogle lange nogen så sent om aftenen, tager jeg så mange timer, når det er 4.000 km, så tager jeg så lige pludselig 4 timer, så 4-5 timer skal gøre det, tidlig eftermiddag. Yes. Der er langt endnu. Lad os bare glove på. Det er månelandskab. Nej, det ser jo helt mærkeligt ud jo. Der er jo ikke en eneste skov jo. Altså det her skov. Der er det så ikke engang. Det er sådan noget snask. Det er sådan noget alger og sådan noget. Det er et skov. Og starter det der skov. Det er det så heller ikke. Det er sådan noget mosesnask. Sump, sådan noget grønt sump. Så ser jeg i hvert fald meget gold og tørt ud. Altså der løber en flod her. Det ser meget tørt ud. Det er faktisk der, vi skal op til den lufthavn her. Og starter. Jeg ved ikke, om det er hovedstaden. Nur-Sultan. Men vi kigger på lufthavnen, når vi nåede herop her. Fordi flyver altså stadigvæk
nu